Velkommen her til Peenemünde i Nordtyskland ved Østersøen. Peenemünde er nok mest kendt for fødestedet for højteknologisk rumforskning, opfindelse og fabrikation af V1 og V2-raketterne, de første bombemissiler skabt i historien. V1 og V2 var Nazi-Tysklands wunderwaffen, som i krigens slutfase skulle vende krigslykken til Tysklands fordel. Omkring 10.000 af V1-bomberne, det er den grønne derovre, den grønne. Omkring 10.000 af dem blev sendt afsted hovedsageligt mod London. Man mener cirka, at halvdelen af dem nåede deres mål, resten de fejlede eller blev skudt ned undervejs. V1-bomberne kostede omkring 6.000 civile livet, og mange flere blev såret og hjemløse. De langt større V2-raketter, den store, vi ser der, den var først operativ til krigsførelse i slutningen af 1944, og man nåede at affyre 3.172 raketter mod mål igen i England, men også allierede mål i Frankrig, Belgien, Holland og nogle af de tabte områder i Tyskland, som var kommet i allieret besiddelse. De blev ramt. Tabstallet var højere her. Cirka 9.000 civile og allierede soldater mistede livet på grund af de store V2-raketter. England og de allierede tog truslen fra stedet her i Peenemünde meget alvorligt. Og Peenemünde blev udsat for en del bombardementer fra luften i løbet af 1943, som ødelagde produktionen og ramperne til affyring. Hele raketprojektet blev derfor meget forsinket, og hvilket jo var af afgørende betydning for krigens udfald. Og produktionen blev ligeledes flyttet til underjordiske anlæg inde i Tyskland. Og i dag står der kun den store bygning, man kan se bagved fra det oprindelige anlæg. Det er et kraftværk, som i dag tjener som museum. Ophavsmand og arkitekt bag V1 og V2, ja, han hed jo Werner von Braun. Han gik fri efter krigen og blev headhunted som raketforsker af amerikanerne og NASA, og kunne i 1969 se kronen på værket, da Apollo 11 fløj til månen. Werner von Braun døde i 1977, og han blev 65 år gammel.